Hej og velkommen til min guide. I den her guide vil jeg vise dig, hvordan du kan lave HD-videoer ved hjælp af Camtasia Studio. Som sagt skal du bruge Camtasia Studio, som du kan downloade på den her hjemmeside. Techsmith.com/Camtasia. Ja, lad os gå tilbage. Det første du skal gøre, det er, du klipper selvfølgelig den film sammen, du vil lave en HD-video ud af. Når du har gjort det, så klikker du på den her lille pil her. Og så klikker du efter på Editing Dimensions. Normalt plejer der at være et flueben her. Det skal du fjerne, og så klikker du bare OK. Efter det, så klikker du på Produce and Share. Nu kan du så vælge, om du vil have almindelig HD, det vil sige 720p, eller Full HD, som du selv skal lave en preset ud af. Derfor klikker du så, hvis du vil have Full HD, så klikker du på Add, i Preset. Så klikker du på New. Kalder det Full HD, så du kan finde det. Jeg skulle bare lidt test, fordi jeg allerede har lavet en i forvejen. Så vælger du MP4 filformat. Klik på næste. Her skriver du 1920. Og her skriver du 1080. Klikker du så på næste. Og udfør. Og her har du så lavet en preset, som lyder på Full HD. Og ja. Så nu kan du så vælge Full HD. Og så får du altså den bedste kvalitet du overhovedet kan få. Så ja, det var så det. Så klikker du bare på næste og så videre for at producere filmen. Jeg håber du kunne bruge min guide, og jeg håber at den var informativ. Vi ses.